Velkommen alle sammen. Både beslutningstagere og fagfolk, som deltager i dag. Vi har fået en opgave fra Inatsisartut, og den hører også under Inuit 3, så vi dermed kan igangsætte alkoholpolitikken, arbejdet med alkoholpolitikken. Og det er en opgave, som vi har fået fra Inatsisartut og fra vores naalakkersuisoq. Departementet har indgået en aftale med WHO, og vi har nogle gæster fra WHO. Dr. Karina skal jeg bede om at stå op. Hun er ekspert inden for alkoholområdet. Og der er også en anden medarbejder, som vi har ofte kontakt med, og vi har også en, der hedder Anne Madsen, som ikke arbejder i WHO, men samarbejder med WHO. Og så har vi en, der hedder Ashley Whitloff, der er med virtuelt, som vi også gerne vil sige tak til. Der er også mange andre fagfolk, der sidder med her i salen i dag. Der er en ekspertgruppe og en arbejdsgruppe og en styregruppe, og jeg sidder i styregruppen sammen med børne- og ungeområdet, som jeg gerne vil sige tak til. Men det vigtigste både for i dag og i morgen er, hvilke budskaber vil vi aflevere til politikerne.